ved faktisk ikke meget om, hvordan Søren Kierkegaard holdt jul. Vi har nogle af hans juleprædikener, men juletræet, det er jo indført på Kierkegaards tid. Juletræet blev først rigtig populært i 1848, da Peter Faber skrev højt fra træets grønne top, og hans gode ven Hornemann satte musik til den. Det er derfra, vi ved, hvorledes et rigtigt dansk juletræ skal være pyntet med flag, trompeter og trommer. Alt det, der hører danskheden til. Vi havde jo lige vundet en glorværdig sejr over preusserne i krigen i 48. Kierkegaard har nogle prædikener i anledning af julen, men hvorledes han selv holdt sin jul, det ved vi faktisk ikke. Og dog, vi har måske lige kimen til en skitse af, hvorledes Kierkegaard holdt juleaften i Stadier på livets vej, som blev udsendt i 1845 under navnet Hilarius Bogbinder. Der er tre afsnit. En vino veritas, altså i vinen sandheden, som skal være en erindring efterfortalt af William Afram. Og så er der adskilligt om ægteskabet mod indsigelser, skrevet af en ægte mand. Og så er der skyldig, ikke skyldig, et psykologisk eksperiment af frater Taciturnus, altså den tavse broder. Men i afsnittet In vino veritas, altså i vinens sandheden, som ganske vist handler om noget ganske andet, der har vi måske skitsen til, hvorledes Kierkegaard kunne tænke sig en juleaften. Han skriver her, så længe man er barn, har man fantasi nok, om det var i en time i det mørke værelse, at kunne holde sin sjæl på spidsen, på forventningens spidse. Men når man er ældre, virker fantasien let at gøre en ked af juletræet, inden man får det at se. I mit hjem sidder vi altid en stund i mørke, mens juletræet bliver tændt. Der bliver vores sind stemt til den store fryd og glæde, det er, når vi går ind til det tændte juletræ. Og det er tilsyneladende også det, der foregår her. Kierkegaard fortsætter nemlig, fløjdørene åbnedes. Virkningen af den strålende belysning, køligheden, der strømmer dem i møde, vellugtens krydrede bedårelse, anretningens smagfuldhed overvældede et øjeblik de indtrædende. Og da der i det samme fra orkestret lød toner fra ballet af Don Juan, forklaredes, altså oplystes, de indtrædende skikkelser, og som af ærbødighed for en usynlig ånd, der omgav dem, standsede de et øjeblik. Det er ikke en beskrivelse af en juleaften, Søren Kierkegaard giver os her i En vino veritas. Men han bruger billedet af juletræet som den glæde, man kan gå ind til efter en stund at have siddet i mørket. God fornøjelse med resten af denne julekalender.